Hej og velkommen til. I dag der skal vi interviewe Thor. Vi har nogle spørgsmål angående GTA, fordi du skal simpelthen interviews lige nu. Og vi vil lige høre, hvad du siger til, at man skal være 18 år for at spille GTA. Nej, jeg synes sådan lidt, at det passer ikke en skid, altså. Synes du ikke, det passer? Nej, man kan være alle aldre, altså så længe man bare kan finde ud af at spille, så er det lidt. Ja, man burde være 16, ikke? Nej. Ingen gang? Nej. Hvad synes du så? 3 år plus. 3 år plus? Ja. Hvad er din holdning til GTA? Den er sgu god nok. Er den god? Ja, den er fin, ja. Hvad mener du med det? Ja, den er okay. Altså, jeg synes, det er sjovt nok at spille med sine venner og sådan noget. Ja. Men har du så oplevet, at du bliver meget aggressiv, når du spiller GTA? Ja, helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Kaster nogle ting? Jeg dør næsten. Ja, det er sgu træls. Ja, jeg har været anlagt flere gange. Ja. Hvad laver du så, når du spiller GTA? Alt muligt. Går på stepklub og sådan noget. Ja. Skyder en masse mennesker og sådan noget. Ja, det er standard. Det er godt. Yes. Men har du prøvet at blive sur på nogen over spillet? Ja, om jeg har. Ja. Især når man spiller med sådan en, der hedder Mikkel. Har du også været uvenner med folk, der har det været så vidt? Nej, jeg kender ham jo ikke, men han er bare pisse irriterende. Ja. Og han lyder også pisse irriterende. Men synes du, der mangler noget i GTA? Ja. Det synes du? Ej, det gør jeg lige. Ja. Hvad synes du, der mangler? En statue af dig. En statue af mig? Hvad, har du taget skade af spillet? Det er det største spørgsmål. Du hørte mig selv lige før, altså. Ja. Jeg har sådan været indlagt op til flere gange. Ja. Men det er noget skidt noget. Jamen, det er skidt. Jeg har også været indlagt på psykiatrisk. Men det er træls. Altså, jeg er gået helt ned. Det er træls. Når jeg mister alle mine penge. Fordi der kommer en ny update, fordi jeg er hacket. Nej, det kan vi ikke gøre. Det er pisse irriterende. Thor, vi er glade for, at du var med i dag. Og jo, tak. Vi håber også, I ser noget af det. Nu står vi lige her i interview med Martin angående GTA. Martin, hvad siger du til, at man skal være 18 år for at spille GTA? Det er lort. Fordi alle spiller det alligevel. Så er der lige meget om det... Ja, min lillebror spiller det, han er 10, så fuck det. Det er lige meget. Det er ligegyldigt. Hvad er din holdning til GTA? Det er fedt spil. Det er excellent. Det er det. Fordi det er fedt. Også online. Den nye online, da det startede, det er jo bare... Det er bare en tommel op. Har du oplevet, at du bliver mere aggressiv af at spille det? Nej, altså jeg er mere FIFA, der er smadret min controller 2 gange, så GTA det er stille og roligt. Men mindre du er sådan en eller anden psykopat, der er syg under hovedet, så virker det ikke. Så er det dumt. Hvad laver du, når du spiller GTA? Nej, det gør jeg ikke. Ja, jeg sidder og snakker med nogle kammerater, så ser jeg, at vi spiller lidt online. Og så når de nye biler kommer, så skal man jo tjene nogle penge. Har du prøvet at blive sur på nogen over noget i GTA? Nej, det er kun Simon, der gjorde det, fordi han blev sur over at slå ham med et boldtræ. Det blev han sur over. Så Synes du, der mangler noget? nye biler. Nye missions. Det tror jeg, det var det. Har du taget skade af det? Jeg har taget skade af det. Ja. Har du taget skade af det? Det tror jeg sgu nok ikke lige. Nå. Og det er så Martin med GTA.